Jamen, jeg hedder jo John Kold, og det er mig, der har lavet et snelandskab her på Holbæk Teater. Og jeg er lige blevet færdig. Altså, jeg ved ikke, uden at sammenligne på nogen måde, så må det være ligesom, når en fodboldspiller har spillet en kamp. Men jeg er godt tilfreds. Jeg har ikke givet det nogen titel endnu, men et snelandskab, det fungerer godt for mig, især her i Holbæk. Det har godt nok lige været sommer. Men som dansker, så er man jo en del af det nordiske vejr, og dermed også en del af vinteren. Så det værk, jeg har lavet, er ting, som skulle fungere både om sommeren og vinteren. Det er i hvert fald en hyldest til vinteren. Og hvad man måtte foretage sig om vinteren. Udsning. Så jeg er godt tilfreds. Jeg hedder Erik Hagens, der er maler, 74 år gammel, nok den ældste i den her samling. Det her gavlmaleri, det henvender sig til sådan den almindelige dansker, og den engelske turist og den arabiske indvandrer. Fordi den stiller det spørgsmål, som vi stiller os selv. Når vi er nøgne, når vi er alene, når vi ligger i sengen og vågner kl. 3 om natten. Hvad er egentlig vigtigst i den her tilværelse? Hvad er vigtigst? Det er titlen på det her gavbillede. Og så har jeg lavet det på den måde, at alle som vigtigt måske har en chance for ligesom at forstå det. Og alle det er så alle, både indvandrerne, det er englænderne, det er danskerne, det er børn, og det er voksne, og det er gamle. Fordi det er jo lavet som en slags rebus, de der ord, vigtigst. Det er lavet som bogstaver, man skal som symbolisere, altså i form af værktøj, i form af det, vi bruger til daglig, kniv og gaffel og tallerkener, i form af motorvej, i form af ur og tommestok og briller. Og så sætter vi et skilt op nede under manden der, som gør sådan her, som favner. Og det skilt, det forklarer så billedets hensigt, idéen med det. Og det er så på de tre sprog, som vi nævnte før. Så på en måde er det her, det er, hvad hedder det, tror jeg i hvert fald, vi lader mig ind. Og det er også det, jeg har lyst til at lave, når jeg laver billeder. Det er, hvad hedder det, let at forstå. Det er sådan umiddelbart kunst. Det er kunst, der forestiller noget, det er kunst, der appellerer. Og det er kunst, der sådan, hvad hedder det, handler om noget bestemt, som har et budskab.
Jeg hedder Alexander Thorborg, og jeg sidder her med mit værk til Holbæk Art. Solen skinner, og det er tirsdag, og jeg skal være færdig her om 2 dage, og jeg er lige begyndt. Jeg har tegnet skitsen op indtil videre. Det var sådan, at jeg havde en skitse, inden jeg kom herned. Da jeg så væggen, så blev jeg nødt til at lave den lidt anderledes. Jeg kunne se, at der var nogle andre ting, der skulle gøres. Jeg blev nødt til at udvide kompositionen for at tilpasse den til gavnen, som var lidt anderledes, end jeg lige havde forestillet mig. Ikke fordi, at den havde en anden størrelse, men mest fordi, at bygningen var lidt lavere, end jeg forestillede mig. Så jeg blev nødt til at tilpasse den til bygningen, som jeg havde lavet til. Motivet forestiller en dinosaurus. En dinosaurus, som græder. Den står ved en hellig kilde i Holbæk. Og har det lidt følsomt. Og dens tårer ryger ned i den hellige kilde. Det er jo sådan, at der er i Holbæk, det er den kommune, som der er flest hellige kilder i. Og det er jeg ret interesseret i. Så jeg forestiller mig, at den her dinosaurus er en slags urdyr. Ikke et uhyr, men et urdyr. En slags arketypisk skikkelse, fra, sådan, der er svært at definere, hvor præcis den kommer fra. Et tidsløst dyr. Et forhistorisk dyr, ligesom dinosaurusen er. Ude af siderne har jeg tænkt mig, at der skal være sådan nogle slags blomster til ligesom at støtte op af motivet. Nede under i bunden, under dinosaurusen, er der en stor kilde. Det første lag, jeg skal lægge på, det er gult. Så bygger jeg det sådan stille og roligt op. Hej, jeg hedder Per Mølgaard. Jeg er i gang med at lave et stort murmaleri her. Lige præcis det her billede er lidt specielt for mig, fordi nu når det er sådan her på en stor mur, og det er sådan et offentligt værk, så er det lidt anderledes end det, jeg plejer at lave. Så jeg plejer at arbejde sådan meget inden for en privat, mine nære omgivelser, en privat, personlig sfære. Men det her værk, det henvender sig lidt mere bredt ud til hele verden. Og det, titlen på det hedder The Heart Has Got to Open in a Fundamental Way. Og det er jo sådan et tage hånd om hinanden, kærlighedsbillede, for det synes jeg, vi har brug for i verden og i vores samfund generelt, specielt lige nu, med alle de ting, der sker. Så det er første gang, jeg laver den her type af maleri. Det har været en sjov og lang proces. Jeg har arbejdet på det i lidt over en uge nu. Sådan nærmest døgnet rundt. Så jeg håber, I bliver glade for det. Tak. Jeg har husket mit navn, og jeg har udsmykket her på biblioteket, og motivet er en kvinde, pige, der kommer flyvende på en bog. Og det er et motiv, der ligesom relaterer til bygningens funktion, så det vil også fungere som en eller anden type skiltning. Og det er også en måde på, hvor jeg har lavet noget, der er lidt stedspecifikt. Og
det er sådan forholdsvis simpelt. Jeg har lavet det i nogle klare farver. Nu er det lidt oppe på jorden, og jeg får det kigger, men det er ikke så meget opad. Så det er vigtigt, at man laver det i nogle lidt pangfarver for at fange det. Ja, det er et motiv, som både appellerer til, hvis du er 90 år sidder i rullestol, eller du sidder i klapvogn og er et vildt barn, og alt det her midt imellem. Og det er sådan inden for den, det er ligesom det billedsprog, som jeg normalt bruger. Så det er sådan kort fortalt, hvad det går ud på.